Wow, det er en mega fin kjole for Noella, jeg er kommet i. Den er i noget meget, meget, meget fint, sådan lidt shiny stof. Det ligner næsten, at det sådan er broderieret også. Det er det dog ikke, men det ligner det. Så har den bare nogle fine ærmer, som der sådan står af sig selv meget. Det er virkelig, virkelig flot. Super feminint. Elastik hernede, så der er heller ikke noget, der strammer der. Lynlås, så man hopper lige i den på den måde. Og så er det jo lidt en kort model. Mine korte kjoler, dem elsker jeg bare at have jeans under, fordi at, så styler man dem lige lidt ned. Men den er jo også så fin til sommer med et par brune sandaler eller med stiletter, hvis man skal til fest. Den kan det hele, den her kjole. Jeg er i størrelse small, og der er, ja, jeg synes, den passer rigtig, rigtig fint. Den er sådan meget fasonsyet, men... Ah, have på og godt med plads i alligevel.